Jeg står her med Nye Borgerlige spidskandidat Benny B. Jensen. Og Benny, hvad siger du til resultatet indtil videre? 0,6%? Jamen altså, jeg siger, at det er jo altid alt start og begyndelse er svær. Og jeg synes faktisk, det er rigtig fint til, at det er første gang, vi er med i et parti, der ikke er i Folketinget endnu. Og jeg er sikker på, at når vi får os slået fast, også her i kommunen, jamen, så kommer det til at se helt anderledes ud. Ja, fordi som det ser ud nu, så får I jo altså ikke en plads i byrådet Favrskov i næste periode. Hvad siger du til det? Jamen altså, man kan sige, at gør vi det ikke den her gang, jamen, så gør vi næste gang. Vi stopper ikke projektet på grund af et manglende mandat i den her omgang. Så man kan godt regne med at se mere til dig ved næste valg? Ja, det er helt sikkert. Tak skal du have.